Tak for det. Jeg kan godt føle det erotiske pres, der er hernede. Jeg må desværre skuffe jer. Jeg har en kæreste. Jeg har en kæreste, jeg er meget glad for. Det er et relativt nyt forhold, og det er altid sådan, at når man er i et nyt forhold, skal man sådan lige vende sig til hinanden, lade hinanden at kende sig rent seksuelt. Og det har været meget svært for mig, også fordi jeg er vant til fra tidligere forhold bare at kunne blive ved, og blive ved, og blive ved, og blive ved, og blive ved. Og så stadig få den nej. Men min nye kæreste vil gerne have sex med mig, og jeg er meget, meget glad for hende. Jeg har sådan lidt, hvis jeg skulle lave én ting om ved hende, så var det, hun skulle være lidt mere ligesom smør. Lidt mere ligesom kærbånd, hvor man havde muligheden for at vælge den normale kæreste, så var en variant med 20% mindre fedt. Tak for det. Min kæreste skulle på et tidspunkt til eksamen. Hun bad mig om ikke bare at kunne svinge, men om at krydse alt, hvad jeg kan. Så det gjorde jeg. Og krydsede en dalmatiner med en lille grønlandsk dreng. Hun bestod ikke, men hun blev meget glad for sin nye guld af 101 eskimoer med ekstra leverpletter. Tak for det.